Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, velkommen. Ja, det er faktisk en meget god video. Ja. Ja, det tror jeg i hvert fald, det er. Så, og jeg har Ludvig på besøg i dag. Yes, Så, ja. Nej, han er ikke handy. skal vi lade det snusat? Hvad? Skal vi lade det snusat? Ja. Nej, du har kroner. Det gør vi bare. Nej, så lander vi der. Nej. Jamen, der lander ikke så mange. Det er langt væk. Det er langt væk. Opkaps. Og hvorfor kan vi ikke markede det? Det giver bare stress. Godt, tak. Nej, vi kan også lande der. Okay, vi lander der. Lande derovre. Ja. Der er mennesker. Der Der er er mennesker, der lander. Ja, vi lander bare direkte. Gå direkte herover. Kom her direkte herover. Ja, de lander dernede. Ja, godt. Jeg har... jo, det har jeg. Skynd dig også at tage chesten, så går jeg direkte ned under, okay? Jeg får dårlig landing, men... Må jeg få den der gun? Ja. Bare lige, hvis du møder nu. Før vi når over på. Jeg har shotgun. Ja. Bum. Hallo, må jeg dipse, hvis der er en shotgun, okay? Nej, godt. Der er den der. Yes. Men kan man egentlig ændre her noget? Det kan jeg ikke huske, man kan. Sniper. Så får man her og en blå. Du gør en lille sniper, bare lige. Har du? Ja, og OK sigte kun. Faktisk ret godt. Ej, det køber jeg ikke. Det vil jeg ikke lige få penge på. Yes! Nice. Okay, vi er faktisk ret good. Skal vi gå op og... Nej, det er nok lidt for... Men altså, jeg har ikke en I shotgun. må like og subscribe, hvis I godt kan lide at se bord, eller lide at spille bordtennis og sådan noget. Ja, det er jo... Ja, og virkelig like, fordi jeg tror i hvert fald ikke på, hvilke... Jeg tror ikke... Der er ingen af mine videoer, hvor der er kommet... hvor der for eksempel er kommet måske 1000 likes eller 100 likes på. Det tror jeg ikke. Det tror jeg faktisk ikke, I kan. Så hvis I kan det, så altså hop ned og like og subscribe. Og tryk på klokken, så kan I se, Ej, hvor du kigger kommer en fint. video ud. Men det... En chest! Hvad var det? Det er godt. Den her i en normal chest. Og den anden, jeg havde, den havde slet Nej, jeg har ikke set det på. Nå, men den anden, jeg havde, den havde heller ikke set det på. Okay. Skal jeg tage... Ej, Ludi. Jeg får lyst til at gå op og prøve at nakke dem med den her. Please noget andet. Okay, noget andet. Kom, skal vi gå op og nakke dem? De kommer. Kan du se dem? Nej. De er der. Kom. Ja, du bliver skudt på efter. Der er Bimo. En død. Bum. Nice. Her står bare og gemte mig. Fuck, jeg Bimo ham. Jeg er faktisk grøn med sigtekorn. Skal jeg tage den, eller... Ja, jeg tror det er... Altså, der er stadig nogle chestes rundt omkring. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan finde dem? Jeg får for meget træ, det her Ludi. Og bare gå og farme dem der. Lille. What? En pistol? Jeg er faktisk en, der prøver at flikke os med en pistol. Var der det? Ja. Sygt. Jeg ved ikke, nogle de regner det her som chestes åbenbart. Nej, det gør det ikke. Jo, det gør. Nej. Jo, kig. Er du klar? Den er der nu. Ja, det der er også chestes. Sygt. Det er også chestes. På kig. Fik den her i guld. Men det gider jeg ikke have. Ja, det er ikke. Det er sådan en der. Jeg kan faktisk bedre lide de andre SMG'er så. Skal vi gå den her vej op? Men altså, yes. Shit, jeg er hurtigt. Hvorfor er jeg Du så mener, at der er en chest lige her? Det er det nok ikke. Jeg vil lige se. Jeg hakker mig lige ud i det her. Bare smid ud bordet. Tror de også. Der er nok et eller andet sted under der. Nå, kom. Ellers er det bare på. Men altså, vi skal altså få noget healing til mig. Healing? Jeg har faktisk en big. Du har også en big. Ja, jeg prøver.
Hvor var din shockwaves? Shockwave. Ja, dem kan jeg holde på. Bare. Jeg aner ikke, hvad det gør. Dem der? Ja. Det gør, at hvis du rammer en modstander med dem, så mister de alt deres shield. Det er jo egentlig ret OP'et, Ja. hvis man tænker over det. Ja, Men de spiller ens inventory. Ja, det er, og det er lidt risky. Fordi altså, så meget hjælper det heller ikke. Det er hurtigere, hvis du kan finde en plads, hvor du kan blive dem. Ja. Allerede kun 56 tilbage ud over os. Sindssygt. Jeg gider ikke at bruge min byg på det der 50. Jeg har set der en. Er der en? Hvor? Ikke der. Jeg mener der. Altså kan jeg ikke mærke den der chest? Underligt. Underligt. Du siger, der var ved at vinde, der havde jeg ikke nogen sniperskud, jeg havde ikke nogen ting, og så der simpelthen der flækker en, så ja, får jeg alle mulige ting. Men hallo, skal vi gå efter det her tårn? Det er ikke så langt væk. Hvad er det der hakker? Det er for sådan. Han er dårlig, du. Jeg har ham. Ja. Han er dårlig. Fanden vil du ud og metal i? Har du noget? Det var man sgu da til sidst. Metal. Masser af metal. Nu masser. Jeg fik en guld sniper. Guld? Ja. Hvad? Det er låber. Lå den legit bare? Ja, Kæft, hvor det underligt. gjorde den. Og det var underligt. Eller vil du have den, så kan jeg tage den. Nej, jeg vil have den. Du kan også tage den blå. Hvad sigtekund er du på? Nej. Den er ikke så god. Altså, Eller hvis du sniper med den der sigtekund, så kan folk ikke se dig, at du er sniper. Ja, jeg ved det. Men altså, jeg ved ikke helt, om jeg skal tage den. Skal vi tage den? Kom, der er en chest mere derovre. Hvad? Der er en chest mere end de derovre, ved ikke. Ja, jeg tager en bil. Ja, hen på bilen, så åbner jeg lige hurtigt den her chest. Men jeg overvejer lidt at ikke at tage den, fordi at det bedste sigtekund var på den anden. Ja. Ej, vi kommer nok til et sted, hvor vi kan ændre, tror du ikke? Jo, ellers så får vi en ny. Det er de. Og uden sigtekund. Perfekt. Person. Vi kører hjem. BAM! Jeg er ude. Hvordan? Hvor er bag os? No scope! Okay, jeg missede faktisk. Eller han er nok. Nå, han er nok. Den er gang. Du skulle lige tage nok mit kill der, hva'? Nej. Det kan jeg ikke. Må jeg popper den her pik. Skal jeg virkelig bruge? Jeg har en rolig. Vil du have en pik? Han er død. Han har fisk. Nå, Eller jeg han er har blå fisk. Jeg kan bare lige holde den. Sådan der. Bum. Ej, jeg får liv. Skal vi gå op til? Jeg holder lige hurtigt væk. Der. Sådan. Så kommer. Skal vi nakke dem der mennesker? Oh no. Er de ikke her nu? De burde være her. Hvor fanden er de? Prøv lige at finde. Bliv der. Ellers så tager det for lang tid. Er det ikke her? What the fuck? Og jeg mener, what the heck? Okay, der har været nogen her. Men har de taget den der? Ja, de har sgu da ikke. Der er fuld lootet heroppe. Men har de taget den der? Nej, det har de ikke, fordi ellers vil den ikke lyse. Nej, det tror jeg, det bliver heller ikke. Men hallo, der ligger loot i det der. Der er nogen her! Hvad? Beamer. Nej, det er bossen for helvede. Nej, det er der er rigtigt. Nå for helvede. Bossen er bag dig. Jeg nakker bossen, sådan han ikke skyder på dig. Ja, bossen er død. Har du nakket dem begge to? Nej. Vil du have... Hvad fuck sker der lige for mit loot lige nu? Nu har jeg guld pump. Vil du have lille pump? Har du taget den lille pump? Jeg har en lille pump. Nu har jeg guld pump. Det her. Okay. Endnu En en person, mand. Get sniped, mand. Og hvad der er guld der? En guld shotgun. Fuck, de har godt loot dem der. Hvad foregår der? Jeg laver 290 snipe, mand. Hvorfor har du ikke taget kiggerne? Det ligger lige her nu. Jamen, jeg har lige nakket bossen på vej hen, og så var du fight. Øj, de holder jo. Det er min minister, der ligger der.
Ja. Det er bare jo. Så kan vi se næste zone, og vi skal derind. Jeg tror måske bilen kan vinde. Hvor er vores bil? Det ved jeg ikke. Det er altid et eller andet, det er her. Så er der smadret. Men den dur. Det kan jeg høre. Og for helvede. Nej. Altså bare lige den mister liv hver gang, fordi der er en, der slår reddet jul. Ja. Det går nok. Der kommer nogle mennesker. Er der menneske? Jeg synes, jeg sådan noget, men det er nok ikke. Bare lad os tage ind i næste zone. Ja, der er forud. Jeg prøver at snipe. 120. Ja, kom. 300. Bro, 300. Hvor fanden? Bagfra. Jeg ser. Jeg beamer den ene. Og for for helvede, de har godt aim, mand. den ene. Det er en motorcykel. Bagfra! Cracket! Seriøst, hvad fuck? Død! Altså, er det bare alle på os, eller hvad? Jeg vil lige komme i big fight, så. Mythic shotgun! Tag det. Der er en herovre ved mig. Jeg healer lidt. Her. Bro, det er altså ikke heller ikke fordi, at det regner med healing over ved mig, vel? Du har selv healing, har du? Jeg kommer ind i en box. På mig! Ja. Cracket lidt. Nej! Nej! Hvordan fuck skete det? Jeg ramte ham lige, og han er 6 HP. Nå. Jeg håber, I synes, det var en god video. Fordi det synes jeg, det var. Husk at subscribe og like. Ja. Og abonnere. Ses, gutters.